I dag skal jeg lave en how to play like Neymar. He didn't play there anymore, but this should. Skills. Yeah. Sorry for the hvorfor snakker jeg engelsk? Nu skal vi prøve at lave det på den. No. Du skal lave, hvordan du spiller som Neymar, så skal du selvfølgelig kende teksten på den franske. You take the percent. Det er alt det for den her video. Den er lidt kort, men hvis I vil skrive ned i kommentarerne, hvad jeg skal lave i næste video. Så ja. Der kommer måske en collab ud i morgen med Tristan Buris. Ja. Men farvel, subscribe og like. Dab on the haters. Cringe.